Velkommen til Mosaik. Her i programmet beskæftiger vi os tit med etniske minoriteter og med integration. Og en af de etniske minoriteter, som ikke får så meget opmærksomhed, det er grønlænderne, inuiterne. Og det dansk-grønlandske forhold går flere hundrede år tilbage i tiden. Grønland var tidligere en dansk koloni, men fik i 1979 hjemmestyre. Og der bor i dag ca. 7.000-9.000 mennesker i Danmark med helt eller delvis grønlandsk baggrund. Og en af dem er min gæst i studiet i dag. Velkommen til dig, Naja Lynge. Du tak. Er forfatter, og du er meget engageret i kampen, eller kampen i sagen omkring rigsfællesskabet, det vil sige mellem Danmark, Færøerne og Grønland. Hvad er rigsfællesskabet egentlig for noget? Jamen det er jo kort sagt vores kongerige, som består af Danmark, Grønland og Færøerne. Og det er rigtigt, at der er jeg så en af dem, som bor i Danmark. Det er vist nok i øvrigt næsten 16.000 grønlænder, der bor i Danmark. Okay. Og man kan sige, det var sådan ved et tilfælde, at jeg kom til at beskæftige mig med rigsfællesskabet, fordi jeg var for en del år siden var jeg i gang med at skrive en debatbog omkring grønlænder i Danmark, eller forholdet mellem Danmark og Grønland. Og det endte så med at faktisk blive en interaktiv debatbog om rigsfællesskabet. Så det var sådan på den måde, at det er min indgangsvinkel til at beskæftige mig med det. Okay. Men før vi diskuterer sådan grønlændernes situation her i Danmark, så må vi lige høre, hvad gør, at du gerne vil bevare det her rigsfællesskab? Fordi der er jo en del selvstændigheds hvad skal man sige, strømninger og nogle politikere, som meget gerne vil have en fuld uafhængighed. Mm. Altså jeg synes jo, vi er kommet i familie på godt og på ondt. Jeg er jo selv et produkt af rigsfællesskabet, kan man sige. Jeg er halvt dansk og halvt grønlandsk. Og der findes jo i dag faktisk ikke en eneste familie i Grønland uden dansk blod i årene. Derfor giver det jo ikke længere mening at sige, at man er helt halvt eller 16-dels grønlænder. Men jeg forstår godt, hvorfor der er den her voldsomme selvstændighedstrang. Det har jo noget at gøre med, at der har været kolonitid, og man vil gerne vaske Danmark af. Der er, jo, vi bærer rundt på en bagage, men min pointe er bare, at jeg tror, at det alligevel er det bedste kort at spille. Vi skal sørge for, at rigsfællesskabet bliver meget mere, hvad skal man sige, ligeværdigt, sådan at vi måske deler kongehus og udenrigspolitik, men at alle tre lande får lov til at udvikle sin egen identitet, man kan sige selvstændighed inden for rammerne af det her kongerige. For jeg tror, at det, der vil ske, hvis man vasker Danmark af, det er jo, jamen så vil der være, Grønland er en meget lille nation på omkring 55.000. Ifølge FN-statistikker, så ender Grønland på bare 41.000 indbyggere. Det vil sige, at Grønland, hvis Danmark bliver vasket af, skal jo alliere sig med andre. Det kunne så blive kineserne, man kunne blive stat nummer et eller andet i USA, man kunne også ringe til Putin. Men der tror jeg så bare, at når man ser på, hvor meget vil Grønlands identitet få lov til at fylde, hvis kineserne tager over, eller hvis Putin tager over, jeg tror, at man vil komme til at tænke tilbage på, at måske havde det været bedre, at man udviklede det, man havde, og prøvede at forstå, jamen hvorfor er det, at vi er så ivrige efter at vaske Danmark af, og hvad er konsekvenserne? Og jeg tror, at den sådan helt store opgave i Grønland lige nu, er at få forklaret den almindelige befolkning, hvad er konsekvenserne ved at vaske Danmark af, således at man kan træffe beslutningen på et oplyst grundlag, hvor hele befolkningen er med. Føler du, at der er liv i den debat i det grønlandske folk og sådan i det grønlandske politiske system? Altså, det selvstændighedskortet, kan man sige, bliver trukket hele tiden. Nu har Grønland jo lige fået en minister for selvstændighed. Men det, man kan sige sådan kort omkring hele selvstændighedsbølgen, det er jo, at det er et forsøg på at holde fast i en eller anden sådan politisk smørhul, hvor man sådan skal smøre vælgerne, inden der kommer valg næste gang. Jeg tror, det er gået op for langt de fleste, at Grønlands selvstændighed, hvis den overhovedet er mulig, den ligger meget langt ude i fremtiden. Så derfor kan man sige, at det er at holde liv i en debat, som ikke rigtig er ægte lige nu, synes jeg. Den er fuldstændig blottet for konsekvenser og for inddragelse af det, der hedder den helt almindelige befolkning. Samtidig så har vi danskerne, som jo er, hvad skal man sige, som jo også er en del af rigsfællesskabet, men som slet ikke går ind i den her debat. Danskerne formår jo overhovedet ikke at få forklaret, hvorfor, altså, at vi ikke er andet end den helt almindelige danskere tror, at grønlændere kun handler om bloktilskud og problemerne henne i parken. Man dykker aldrig nogensinde ned i den grønlandske substans. Man nøjes simpelthen med stigmatiseringen.
Så samtidig så har vi den der laden stå til i Danmark, hvor man ligesom siger, nej, vi tør ikke blande os, og vi er berøringsangste. Og mens man er ude på det her skråplan i Grønland, det er meget, meget svært, når den almindelige befolkning ikke kommer til orde. Så jeg tror, vidensniveauet skal løftes meget, og så skal vi sørge for inddragelse. Jeg synes, det er helt forkert at træffe sådan basale beslutninger uden massiv folkelig inddragelse. Og det er jo så noget af det, som jeg har beskæftiget mig med, hvor jeg har forsøgt, blandt andet via min debatside på Facebook, som hedder Rigsfællesskab til debat, at sige, jamen jeg vil gerne inddrage befolkningen og sige, at det her det skal foregå i øjenhøjde. Fordi det har det sådan, normalt med at være, når det handler om nordatlantiske spørgsmål, så er det sådan den elitære kaffeklub, der diskuterer. Og enten skal man være professor i Grønland, eller både i Grønland eller Danmark. Ja. Altså i Danmark, der må det være Bo Lidegaard eller nogen, mindst den kaliber, man indkalder. Ellers så kan man altså ikke udtale sig om det her. Og det synes jeg jo er et skråplan, at man ligesom, du ved, skal have en uddannelse at være skolet for at tage hånd om de her helt elementære ting, når man nu tænker på, at langt den største del af den grønlandske befolkning er faktisk uden uddannelse. Det vil sige, rigtig mange er sat uden for døren i den her debat. Derfor vil jeg gerne have den ned på øjenhøjde og sige, jamen, du behøver ikke at have læst jura på universitetet og du, for at deltage i vores debat. Du må gerne være med i en helt, man skal sige, måske indviklet debat om uran, uden at have læst alle dokumenterne. Fordi netop os, folket, der debatterer, vi er faktisk meget mere kvalificerede til at bryde den her med, det kører i ring. De eksperter, som, hvad skal man sige, som kører i ring, de har det med, de tør ikke rigtig udtale sig, før de er sådan helt sikre på, at det ikke bliver skudt ned i medierne. Og der er det jo, at man kan sige, at de samtidig udelukker vi andre, græsrødderne, helt almindelige mennesker, som forsøger at komme til orde. Så det er sådan det, jeg ser, som har været min store opgave, det er at forsøge at få en folkelig debat i gang. Det vender vi tilbage til lidt senere, fordi jeg godt tænke mig lige at hive fat i, at du har skrevet en kronik for omkring et år siden med Bertel Haarder. Ja. Og hvor I taler for bevarelse af rigsfællesskabet og også pointerer nogle af de fejl, der er i konstruktionen af det her rigsfællesskab. Jeg synes, at det udover de her fejl, som du kan få lov at ramse op lige om lidt, så handlede det jo meget om udenrigspolitik og sådan geopolitik og Grønlands placering i verden. Kan du lige prøve at opsummere det? Altså overskriften på kronikken var rigsfællesskabets værdi- og konstruktionsfejl. Og det går jo, altså, vi har en lang historie sammen, og vi har også en udenrigspolitisk historie sammen. Udenrigspolitikken er meget vigtig også for Danmark. Hvis Danmark mister Grønland, den del af kongeriget, så mister Danmark 98% af vores samlede territorium. Det vil sige, at der er ikke nogen tvivl om, at Grønland giver Danmark udenrigspolitisk et enormt vingefang. Det er døråbneren til Det Hvide Hus og til at få taleplads på alle vigtige begivenheder. Så udenrigspolitisk, der er det vigtigt, og det har Danmark også nydt rigtig godt af, men har måske haft lidt svært ved at fortælle, at de har den status via Grønland. For det er faktisk noget af det, som grønlænderne egentlig efterspørger. Det samme gør færingen for den sags skyld. Hvorfor er det så svært for danskerne at sige højt, at man har noget ud af det her kongerige? Det vil så betyde så uendelig meget for os at få det at vide. Få den anerkendelse. Og så handlede kronikken også om, altså selvfølgelig både Bertel Haarder og jeg er tilhængere af rigsfællesskabet. Jeg har ændret min opfattelse og ser det på en anden måde. I dag der er sket meget i min opfattelse rigsfællesskab sidste års tid. Men dybest set så er vi enige i det der med, at det handler om at se kongeriget som en konstruktion, hvor vi har et fælles fundament, som vi skal have styrket. Lige nu befinder vi os op på anden, måske tredje sal. Det vil sige, alt det, vi bygger ovenpå lige nu, det kan falde sammen når som helst. Det er en enormt skrøbelig konstruktion. Så det handler om fordi der er nogle fejl i fundamentet. Det handler om at køre ned i kælderen igen. Og så få styrket det her fælles fundament og få fjernet grænsehindringer. Hvad er det, der forhindrer fællesskabet? Hvad er det, der gør, at vi kan blive mere ligeværdige? Hvordan kan vi se på at ændre sådan hele konstruktionen, sådan at når vi begynder at gøre nogle ting politisk, hvis man ser på sådan noget som grænsehindringer, jamen så mener vi i den kronik der, at det skal rulles ud i rigsfællesskabet, før man ruller det ud i det øvrige Norden. Vi har ikke tid til at vente på sådan nogle langstrakte processer, fordi vi har et lidt betændt rigsfællesskab lige nu, som trænger til reparation. Så det er sådan med at komme i gang med at få repareret på det her fælles fundament. Og det gælder egentlig uanset, om man vil være selvstændig, eller hvilken fremtid man ønsker. Hvis fundamentet ikke er i orden, så kan man ikke bygge noget som helst oven på det. Man kan ikke bygge selvstændighed, man kan ikke
bygge Free Association eller andre luftballoner, som man er i gang med at tale om i Grønland. Så det er kun, som jeg ser det, eller som vi pointerede i den kronik, der er kun én vej, og det er ned igen og komme i gang med at få repareret. Men hvis man kører derned, hvad finder man så, at de her lande har til fælles? Vi har en rigtig, rigtig lang forhistorie, og man kan sige, at forhistorien er jo det, der gør fællesskabet. Og vi deler kongehus, vi deler udenrigspolitik, men det er så måske det, som jeg synes ikke er på helt... Jeg mener godt, Danmark kan afgive noget og sige, jamen lad os da være storsindede og sige, hvorfor gør vi ikke den del meget mere ligeværdig? Det er jo også det, Færøerne gerne vil, og der er jo ikke nogen, efter min mening, hverken Grønland eller Færøerne, der kan stå alene lige i dag. Jeg ved godt, at republikanerne på Færøerne, de mener, at de er langt foran Grønland, og det er de jo også uddannelsesmæssigt, men stadigvæk det er en meget lille befolkning. Og jeg tror, for mig at se igen, det er der, den kører skævt. Jeg forstår godt, man ønsker selvstændighed, men man får ikke selvstændighed, hvis man står alene. Man bliver jaget vildt. Og det er det, som jeg frygter allermest for mine landsmænd, det er, at det bliver sådan en slags... Man kan sige, Grønland i dag er jo blevet sådan en slags Klondike. De står bare, kribbene står og venter, kineserne står og venter. Uranprojektet, hvor min far bor nærmest lige oven på uranminen i Sydgrønland, der har kineserne nu sikret sig, at de kan få 60% af majoriteten i det selskab, som skal udvinde de her livsfarlige stoffer, som vi overhovedet ikke har haft tid til at undersøge, hvad følgerne er på det. Og alt det bliver ligesom trukket ind over, fordi at vi har sat os selv i den her position, hvor vi hvad skal man sige, diskuterer nogle urealistiske ting, en uprøvet teori, samtidig med, at Danmark ikke tør blande sig. Og så er det her land, hvor gribbene bare sidder herude og venter. Alle vil ind i Arktis i dag. Og de eneste, der ender med ikke at få noget at sige, det er den lokale befolkning, hvis ikke vi prøver at hjælpe hinanden med det her. Men der er det jo vel et spørgsmål om, at der er simpelthen nogle råstoffer, nogle mineraler, blandt andet uran, som er en masse penge værd, men hvor der også ligger en eller anden... Og så og det er der selvfølgelig nogen, som så får dollartegn i øjnene af, altså ud over de her udenlandske selskaber, eller nationer som kineserne, og det kunne være russerne, og hvad har vi som amerikanerne, som gerne vil udvinde de her ting. Og det er der selvfølgelig nogle politikere og noget befolkning, som siger, det lyder godt, så får vi en pengeindsprøjtning, som vi kan bruge til ting og sager. Ja. Men hvad med debatten om, er det overhovedet en god idé at hive det her uran op af jorden? Altså den debat, synes jeg jo, altså der er jo enormt meget modstand i Grønland mod uran. Og faktisk så har der jo lige været en regeringsrokade, og der har Siumut jo lige allieret sig med to uranmodstandere. Det er jeg meget glad for, fordi jeg håber så, at processen kan blive trukket en lille smule således, at man kan sige, at man får inddraget befolkningen. For igen her, der er man i gang med at potentielt hive noget meget, meget farligt op af jorden, som den tyske ekspert Gerhard Schmidt har understreget flere gange, at vi overhovedet ikke kan opbevare, uden at han kan svare for følgerne. Og samtidig med, så kan man ikke bruge de modeller, de har rejst rundt. De har kigget på, hvordan gør de i Canada osv., men de samme modeller kan man ikke bare lige adoptere til Grønland. Den skrøbelige arktiske natur arbejder på en helt anden måde, og befolkningen bor tæt op af de her ting. Og samtidig med, så synes jeg jo også, at det er helt forkert, at danskere nu er blevet uraneksportører, eller kan blive uraneksportører, uden at man har inddraget den danske befolkning. For Danmark har altså sagt nej til atomkraft. Og den debat omkring det der livsfarlige stof, den ligger mange år tilbage. Der synes jeg, man skylder både den danske og den grønlandske befolkning at sige, jamen når det her skidt skal hives op, og vi skal være fælles om det, jamen så må vi tage debatten både i Grønland og i Danmark. Og ved at insistere på det, så kan man måske få trukket, hvad skal man sige, befolkningen med. For det foregår stadigvæk hen over befolkningen i Grønland. Man forsøger at fortælle, at det her er overhovedet ikke farligt. Det er livsfarligt, det her. Ja, nu er vi tilbage igen ved det her med at få debatten ned i øjenhøjde med folket, eller få folket inddraget, så det ikke bare kører rundt i nogen i de højeste politiske kredse, kan man sige. I Danmark, der er det jo sådan, at... bakker lige lidt. Der er jo for nylig blevet udgivet en rapport fra det danske Institut for Menneskerettigheder, som omhandler grønlændernes stilling og situation i Danmark. Ja. Og den rapport peger på nogle forskellige ting, og en af dem er jo blandt andet, at undervisningsministeriet i Danmark for eksempel ikke har gjort Grønland til sådan en betydelig del af pensum i dansk og historie og samfundsfag. Ja. Ja. Så
Altså, hvordan hvis ikke engang, skal vi sige, vores egen politikere sørger for at få det her gjort til en sag for folket, ja. Altså, så det er det op ad bakke for sådan en som dig. Det er jo et kæmpe problem, men heldigvis er der ved at komme fokus netop, fordi at der er så mange, blandt andet Institut for Menneskeret, der har sat fokus på det her. Så der vil komme nogle ændringer, men det er et kæmpe stort problem, den der uvidenhed i Danmark. Og jeg oplever det ikke bare på folkeskoleniveau, men også på gymnasieniveau, hvor eleverne ved noget om alt, hvad der foregår ude i verden. Det kan være lige fra Ukraine-krisen til det præsidentvalget i dag. Man er meget, meget inde i detaljerne. Men når det gælder vores fælles kongerige, så ved man ingenting. Man aner ikke, hvad et rigsfællesskab er. Man ved ingenting. Og det har noget at gøre med, at jeg kan ikke lade være med at tænke på, om det kan være meget belejligt for den danske regering, at man ligesom fastholder det her billede på den der forfærdelige grønlænder nede på bænken. Hvis man forestiller sig, grønlænderne i Danmark, de er blevet, først gør pusheren, det er så Danmark, i det her tilfælde, først gør han også grønlænder afhængige, i det her tilfælde økonomisk, og bagefter bebrejder han os for at være blevet, men også for at være blevet, som vi er, de der alkoholiserede nede i parken. Sandheden er, at det er jo imponerende, at man kan opretholde de nordatlantiske territorier for bare 3 gange det, vi smider ud på statsstøttede danske teatre. Samtidig med, så formår vores ministre ikke at trække i arbejdstøjet og få forklaret den danske befolkning, at Grønland er altså meget mere end bloktilskud. For det er jo igen, som jeg sagde før, det er jo bare, vi vil så gerne høre det, at vi betyder noget. Hvorfor kan man ikke få sig selv til at sige det? Hvorfor kan den danske socialminister ikke, når hun bliver bedt om, når det bliver anbefalet fra Institut for Menneskerettigheder, gå ud og sige, jamen, vi spørger grønlændere i Danmark, hvilken status de vil. Det er blevet anbefalet flere gange. Nej, man siger bare, det kan vi ikke. Man gider ikke. Man bruger juraen og ord, hele det der spindokteri, man har af minister, sekretær osv., til at retfærdiggøre ikke at gøre noget. Og det er den, hvad skal man sige, afmagt, som vi grønlændere oplever her i Danmark. Man skal være ualmindelig stærk for at gå imod det her. Jeg oplever, at mange andre indvandrergrupper i Danmark har meget nemmere ved at få taletid, fordi de er sådan flere grupper, der står sammen. Jeg har virkelig følt, at jeg har været meget alene omkring det her med at sætte fokus på grønlændere, fordi det er ikke noget, der er særligt sexet. Der er ikke ret meget prestige i at være en af dem, der taler for grønlændere, fordi vi har det der meget stereotype billede, som vi simpelthen ikke kan finde ud af. Vi kan ikke finde ud af at få brugt det. Men det handler jo ikke kun om, at det er danskerne, der har fejlet. Det har grønlænderne også fejlet. For det, der sker, det er, at der er jo nærmest en folkeflugt for Grønland. Og i Grønland, der er det som om, man har sådan en politik om, at nu vil man forsøge at hive alle de veluddannede grønlændere i Danmark hjem til Grønland, som jo bliver uddannet på grund af rigsfællesskabet gratis i Danmark, og kommer foran jo også andre. De skal jo ikke have det samme karakterniveau som vores danske studerende. Men dem vil man så gerne have hævet hjem til Grønland, naturligvis. Samtidig så har man en stor gruppe borgere i Grønland, som er de laveste, hvad skal man sige, de stakkels sjæle, dem kan man så meget belejligt eksportere til Danmark. Det vil sige, at vi står med problemet hernede, og her tænker jeg ikke på kroner og øre, her tænker jeg på alle de andre, knap 16.000 grønlændere i Danmark, som forsøger og egentlig gerne vil integrere os, og som egentlig gerne vil spørge os, som også Institut for Menneskerettigheder har anbefalet gentagende gange, men som ligesom ikke kan få brudt med den her voldsomme stigmatisering af os grønlændere. Så det handler både om den der skraldespandspolitik, som jeg kalder det, fra Grønlands side, og så den der manglende vilje til at gøre noget, og hvor man så gemmer sig bag juraen fuldstændig kun med det ene formål at retfærdiggøre ikke at gøre noget. Okay, jamen altså, jeg tænker også, at der sidder jo 2 grønlandske medlemmer i det danske folketing. Ja. Gør de noget? Gør de nok? Ja, altså lige nu, når vi nu taler om grønlænder, så har der ikke nogen tvivl om, at Aaja Chemnitz Larsen har gjort en kæmpe indsats for, og der er lige blevet afsat en stor pulje til grønlænder i Danmark. Og det er rigtig, rigtig godt, og det vil jeg sige tak for det, og bukke og skrabe og alt muligt. Men vi er bare nødt til at holde fast i at sige, hvor er det problemet starter? Og der er det, vi måske skal se på, jamen alle de her mennesker, som mere eller mindre ufrivilligt er kommet herned, nu er det jo ikke sådan, at selvstyret henter grønlænder og sætter dem på flyet til Danmark bogstaveligt. Men indirekte gør de jo ved ikke at skabe forhold, ved ikke at være i stand til at tage vare om deres egne borgere. Så man kan sige lidt groft sagt, hvis man hæver alle grønlænder i Danmark på overførselsindkomst hjem til Danmark, så vil vi ikke være så mange tilbage. Så selvom det er godt, at der bliver gjort noget for at slukke den her brand, der er i Danmark, det skal der naturligvis gøre, så skal man se på, jamen, hvordan kan man få ændret problemet helt nede ved grunden igen. Det er igen noget med det der med at sige, jamen
Vi er på tredje sal, og det er fint, så slukker vi lille brand. Vi skal ned i fundamentet. Så det er sådan noget, som jeg kunne sige, jamen, danske politikere og grønlandske politikere, sig det til jer selv hver morgen. Kig jer selv i spejlet og sige, jeg skal lige ned i kælderen igen. Det er sådan meget luftigt det hele, ikke? Og der er meget lidt substans i det. Godt. Nu skifter vi en lille smule spor, fordi du har jo så også for ikke så længe siden skiftet spor og gået fra den her skal man sige, debatform til at skrive fiktion. Og har blandt andet skrevet en erotisk novelle, og du har skrevet en roman, som... Men hvorfor lige pludselig det her skift til erotisk litteratur? Jamen, jeg tror, at det var meget tilfældigt. Jeg blev spurgt, om jeg havde lyst til at prøve at skrive sådan noget. Men jeg tror... Nu har jeg debatteret og skrevet rigtig meget i debatform en del år, og været måske sådan lidt hysterisk. Det har jeg ikke været, men jeg tror måske, at nogen kan virke sådan. Samtidig med, var jeg formand for Foreningen Rigsfællesskab, det kunne ligesom virke som om, jeg stod og talte sådan ned, sådan her, hvilket jeg aldrig har gjort, fordi min intention har hele tiden været at tale i øjenhøjde. Så jeg tænker lidt, ved ligesom at træde tilbage, ikke at sige, at jeg er formand for Foreningen Rigsfællesskab længere, og ved at begynde at skrive noget, jeg tror, jeg føler, at jeg er kommet til sådan en mur med min debatindlæg, hvor jeg føler, dem, som læste mine ting, det var dem, som i forvejen... Altså, der er ligesom samfundet er delt i bunden, så er der den store midterklasse, så er der den øvre del. Og den øvre del, det er alle de der, som jeg nævnte før, du ved, den elitære kaffeklub, ikke sandt? De læser det jo, de er jo inde i det her stof i forvejen, dem kan jeg jo ikke lære noget. Men det, der er så svært, det er at få fat i den der midtergruppe, som kan påvirkes, og som kan påvirke os andre. Og jeg tænkte, jamen det må være, hvad interesserer folk sig for? Jamen, de interesserer sig for erotik og fodbold. Jeg kender ikke noget til nogen af delene, men dog mindst til fodbold. Og så tænkte jeg, så må jeg forsøge det. Så det har været et forsøg, og jeg har skrevet en novelle, som har været kørt hver dag på The Arctic Journal i løbet af sommeren, og jeg skrev den samme dag og oversatte den til engelsk hver dag. Men det var blandt de mest læste hver dag, så der var ikke nogen tvivl om, der var også flere, der skrev til mig, jamen vi læser det på grund af erotikken i det, men det er faktisk, vi får jo også lige lidt med. Jamen, hvad handler den egentlig om? Velkommen til min drøm, hedder den. Hvad handler den om? Det handler om en grønlandsk kvinde, som bor i Danmark, i Aarhus, og oplever de her fordomme mod grønlændere på klodshold, kan man sige. Ikke? Og oplever, hvordan er det at vokse op i Grønland med afsavn og hele debatten omkring rigsfællesskabet, og hun er meget interesseret i, hvad der foregår i hendes hjemland, som hun savner hver eneste dag, så hun følger meget med i medierne omkring alt det her med, at isen smelter, og hvad med russerne, og hvad med kampen om Nordpolen, og hun er optaget af alle de her emner, og så forelsker hun sig hovedkuls i den færøske nabo, hvilket så er, man kan sige, han er opfundet for at få Færøerne med, fordi noget af pointen i historien er også, at jeg tror, at vi har det her kongerige, at det kunne være vældig, vældig sundt at se nogle ting fra tre vinkler. Og færingerne... Så er det ikke bare Danmark Grønland? Ja, lige præcis. Og færingerne, de ved meget og kan bidrage med rigtig meget, hvis vi spørger dem om det, for de vil aldrig gøre det, hvis vi ikke spørger dem. Så man kan sige, at på den måde fik jeg sådan inddraget også mange vinkler for, hvordan ser Færøerne egentlig det her problem med grønlændere? Så det var sådan, hvad skal man sige, en måde at forsøge at nå den der midtergruppe, som kan påvirkes. Alle de andre fortabte sjæle, der kan vi blive ved med at tale forbi hinanden. Så det har været et forsøg, men det har virket, så jeg bliver ikke ved med at skrive erotisk litteratur, og min roman er heller ikke erotisk. Den, som jeg lige har skrevet, det er en krimi, som er spundet over et storpolitisk spil i Arktis. Men der er ikke nogen tvivl om, at jeg har virkelig fået mod på at skrive skønlitterært, og jeg har også skrevet også en novelle for et par år siden, som jeg kom ud med igen. Men altså, så kan man sige, at det erotiske var måske lidt et middel til at få faktisk nogle af de her politiske ting ind på folks radar. Ja, jeg tror, det var sådan en, hvad skal man sige, en test. Altså, hvad skal der egentlig til for at få folk op af stolen, ikke? Og det tror jeg, det er det, der skal til. For der er i hvert fald en hel del sådan magasiner og aviser, der skriver om det i den kommende tid og bringer sådan uddrag fra den her novelle. Og lad mig sige det på den måde. Jeg er ikke vant til, folk skriver uddrag fra mine kronikker. Det plejer at være. Altså nogle gange, så jeg tænker, jeg ved, om jeg er den eneste, der læser dem. Ikke? Ja. Så. Men hvad det hedder... Så udover det erotiske aspekt, så handler det jo så også om den her kvindes refleksioner omkring de her ting. Okay.
Er det, hvor meget, er der noget selvbiografisk i den her? Det har jeg jo gjort meget ud af at sige, der ikke er. Men jeg er egentlig ved at opgive og bare sige, altså jeg tror alt, hvad man skriver, der er vel en eller anden grad af det. Jeg vil sige, den erotiske del, nej, så spændende er mit liv, ikke? Hvis det var det, så havde jeg ikke tid til at stå her i dag. Bestemt ikke. Men jeg tror, jeg har en meget livlig fantasi. Men man kan sige, at nogle af de der sådan billeder på for eksempel den 6-årige pige, som jeg beskriver, som græder et halvt år efter, hun kommer til Danmark, og sådan, det tror jeg, det er mig selv. Jeg synes, det var meget svært at komme til Danmark, og jeg savnede mit hjemland utrolig meget. Og nogle af de der sådan længsler og refleksioner, og den sorg, som hun også bærer på, som Ivalu, hovedpersonen, det er nogle ting, som jeg kan mærke i mig selv. Derfor var det også ret hårdt at skrive den, fordi at dels så blev den skrevet, hver eneste afsnit blev skrevet på samme dag, og det var for at gøre det ligesom så tæt på virkeligheden, som en dagbog kunne være. Ikke? Men det betød jo også, at for at kunne skrive om nogle af de her ting, hun går igennem, så er jeg nødt til ligesom at få spolet tiden tilbage. Så jeg græd utrolig meget, da jeg skrev det, fordi jeg synes, det var virkelig hårdt at genopleve, hvordan det var, at du ved, det der brud med Grønland, og hvor svært det har været, det der med at være et barn af to nationer, så langt væk fra hinanden, og som dog gør alt for at bekrige hinanden, men som alligevel ikke får noget hjælp på hverken den ene eller den anden regering, som ligesom kun bruger det som politisk spin. Så der, på den måde er der noget i det. Det tror jeg, i næsten alt, hvad man skriver. Al den her passion, som jeg kan mærke, du har, som du har ført ud i debatter, som nu så også kommer til udtryk her, og som også kommer ned i det, du har skrevet, har du ikke overvejet at føre den direkte ind i, altså gøre den direkte politisk, og gå ind i et politisk parti og arbejde derindefra, inden fra det politiske system? Nej, det kunne jeg ikke tænke mig. Jeg har det godt med at være en af græsrødderne. Jeg kan godt lide at være nede blandt folket, og jeg har det rigtig, rigtig fint med ikke at være formand for Foreningen Rigsfællesskab længere. Jeg har det fint med at være her, hvor jeg faktisk kan tillade mig at sige alt, hvad jeg overhovedet har lyst til at gå ind i hvilken debat, jeg vil, fordi at man kan ikke. Det, jeg har fundet ud af, det er, at en græsrodsdebat er meget, meget stærk. Jeg har jo også forsøgt at blive skudt ned af nogle af de der, som siger, jamen det skal du ikke blande dig, det kan du ikke så sige. Det har ikke gang på jord at skyde græsrødder ned, og det har jeg fundet ud af, det virker ret godt. Så jeg tror, jeg har det godt der, hvor jeg kan påvirke, og lige nu, jeg fortsætter selvfølgelig med min debat, fordi indtil der en dag er en, der tager over, så har jeg det fint med at gå på pension med debatten. Men indtil da, der kører jeg debatten videre. Jeg synes, der er hårdt brug for andre stemmer. Jeg synes, pressen er meget ukritisk og ensidig. Det gælder i alle tre dele af kongeriget. I Grønland, der oplever jeg meget, at hele selvstændighedsdebatten, den bliver favoriseret, og man glemmer fuldstændig kritisk journalistik. Og det synes jeg er et enormt problem for vores demokratiske proces. Vi prøver med det her program at udbrede en lille smule mere viden og være med til at brede debatten lidt ud og måske få den ned i øjenhøjde. Så mange tak, fordi du kom og medvirkede, og held og lykke med romanen, som vist nok er lige på nippet til en amerikansk udgivelse. Og i hvert fald begyndt at forhandle med Excel. Held og lykke med det, og held og lykke med sagen. Tak. Det var alt, hvad vi havde i det her program. Tak fordi I kiggede med, og på gensyn.